Du skal ikke undskylde. Nej. Det går. Se. Bum, bum, bum. Og sidder her. Okay. Det er fordi, jeg har læst alt for meget. Hvad er din yndlingsbog inden for psykoterapi? Altså min aller yndlingsbog, det er også af Jalum, ja. Som hedder Terapiens Essens. Jalum vil jo sige, det er relation og kontakt, ikke? Det synes jeg også er meget det, vi har talt om, relationer ja. Og kontakt. Ja. Vi har talt sådan om at få sådan et indblik i uddannelse især, ja. Fordi du underviser på ja, Akademi for Psykoterapi. Ja. Akademiet. Akademiet. Ja, du kan helt klart få et bedre liv. Nej, hvor godt! Ved at kigge på nogle af de ting, okay. der har været, og hele nogle af de ting op. Ja. Og kigge på dem og tage dem i hånden, i stedet for at synes, at vi skal have det helt anderledes. Ja. Så, fordi vi har det jo, som vi har det. Ja. Og det er ikke arbejdet, vi kan også lige at mærke sig selv. Nu skal du ind og hjælpe ja. Hinanden med det. Ja, nu skal jeg faktisk videre.